Øresund i juni 1981, ud for Helsingør. Lysende både, der glider gennem vandet. De samler sig. I Nordhavnen i Helsingør ligger over 1800 både med mere end 12.000 sejlere, der venter på at komme ud. Det er dagen før starten på Sjælland Rundt, verdens største kapsejlads. Nogle er med for første gang, andre er blot kommet tilbage. Man genoptager snakken fra sidst. Ritualet er i gang. Det er folk fra hele landet og fra udlandet. En blanding af professionelle og amatører, novicer og veteraner. Ikke kun kapsejlads, men også folkefest. Det, der behøves, er en båd med adskillelse mellem ruf og cockpit, samt et indskud på 275 kroner per båd. Man vil noget forskelligt med denne kapsejlads. Nogle vil bare deltage, komme rundt, som det hedder. Andre vil vinde, blive bedste båd i deres løb. For nogle er det forretning. Ikke alle både er ankommet. Nogle blander sig ikke. Således mangler Maestro, en af favoritterne. De fleste skal være på havet et par døgn. Turen er tidsbegrænset til 3,5 døgn. Nogle er allerede gået i seng. Det bliver smukke, men også anstrengende dage og nætter. I dag skal det ske. De sidste forberedelser. 1823 både kan ikke starte på én gang. Der er ikke plads til dem. Derfor er der i alt 13 starter. Hver start omfatter flere løb, inddelt efter handicapreglerne, IOR og Scandicap. Flere sidste forberedelser. En lystrejse og nødvendig proviant. Man skal have øjnene med sig. Hallo. Sejlerne, som skal starte kl. 11.00, kan sejle ud nu. Hallo. Sejlerne, som skal starte kl. 11.00, kan sejle ud nu. Ja, det er også, der skal starte klokken 11. Starter vi klokken 11? Starter vi klokken 11? Ja. Feltet samler sig. Det er de store IOR og Scandicap-både, der er med her. Vind fra sydvest lover spilerstart. Og Maestro er ankommet. En af favoritterne. Starten kan gå. En dommerbåd. Der er noget i vejen. Få minutter før start er startlinjen ikke på plads. Så må der komme ind ud, hvorfor ligger I her? MHV 90 er startlinjens yderste mærke, og den ligger ikke rigtigt. Det er noget værd fræk. I skal ikke engang høre mig, når I ligger ind. Hans position, det er dommertårnet, der bestemmer det. MHV 90 fra. MHV 90, har du på plads igen? Skifter. Der er under 2 minutter nu. MHV 90, så right out. På land i dommertårnet. 10-15 stykker. 30. Tak for det, Torben. 25. 20. 15. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Sjælland Rundt er i gang. Det bliver en spilerstart, det er synligt for enhver. Hvad der derimod ikke ses, er den retfærdighed, som handicapreglerne giver. Lige både leger bedst. Denne og de følgende starter omfatter i alt 127 løb, hver med sin vinder, plus den ene, der ophæver enhver retfærdighed, tilsidesætter alle handicaps. Prestigeplaceringen, som ikke enhver kan opnå. Første båd rundt.
Vi er nogle sømil henne. Et vindspring aflæses nemt af sejlføringen. Spileren må bjerges. Det er folk, der kan deres kram. Der ændres taktik. Før gik man på læns. Nu skal der krydses. Nu regner det også. Det er vindspringens skyld. Nordvestenvinden har ført byer med sig. Knapt har man smagt saltvand, før smagen skylles af munden. Regnen er ikke kun kold og våd. Den har også sin skønhed. Hele ruten ser sådan ud. Med udgangspunkt i Helsingør går den forbi Gilleleje mod Sjællands Rev. Det er den længste strækning på åbent hav. Herfra sydover mod Røsnæs, Korsør, Agersø, østover gennem Storstrømmen og under Storstrømsbroen. Herfra er der 2 ruter. De større både går gennem Grønsund med Møn om bagbord, forbi Møn Fyr og nordpå gennem Faxe Bugt, inden om en bøje ved Stevns. Det er den store bane. De mindre både på lille bane går gennem Bøgestrømmen mellem Møn og Sjælland op til Stevns, hvor ruterne igen mødes. Køge Bugt, Dragør ved København, op gennem Øresund og endelig tilbage til Helsingør efter 225 sømil for lille bane og 233 sømil for stor bane. Dertil kommer den ekstra distance bådene tilbagelægger, når der krydses. 11:30. Anden start er gået. Tredje starts både er allerede på vej ud til startlinjen. De 13 starter går med en halv times mellemrum. Fjerde start henter deltagernumre. Her er spækhuggerne med, kapsejladsens største løb med 84 både. Mindst 4 forskellige steder på ruten vises disse numre frem til kontrol. Hvis ikke, kan det medføre diskvalifikation. Numrene er en del af opgaven, ligesom nydelsen af det. En spækhugger, en familiebåd, Aurora sejlet af familie og venner. Det er den typiske båd. Den skal ikke vinde. Den er med for at fuldføre. Kommer den rundt, er det første gang. Dette mandskab er derimod uden beskedenhed. Spækhuggeren 17 blev sidste år sit løbs nummer 2. Har skiberen. Her tages ingen familiære hensyn. Disse piger skal ikke med. De er sejlerenker. En anden spækhugger, Knudsen, også den er ude på at vinde. Tredje start er gået. Nu gælder det fjerde start. Sytten er ude som en af de første. Den benytter tiden, før feltet samles, til at undersøge strømskæl og finde frem til den mest favorable startposition. Hvor kan den kraftigt nordgående strøm bedst udnyttes? Knudsen følger lige efter. Disse veteraner overlader intet til tilfældighederne. Det var klogt at gå tidligt ud. 2 turbåde med hækflag er på vej ind, trods forbud netop nu, og skaber total kaos i havneindløbet. Hvor mange minutter er der til? 2. Det kunne have haft det, ikke? Den røde. Da løbet første gang blev sejlet i 1893, bestod hele feltet af 16 både.
Alene her i denne ene start ser vi over 10 gange så meget. Lige efter starten slås man for at komme frem. Her får en spækhugger øje på et hul i rækkerne, skærer op og går bagom. Efter et par timers sejlads er 17 og Knudsen sluppet fri af feltet. Her slås de om andenpladsen. Favoritternes kamp er begyndt. Kort tid efter skilles deres veje. De vælger forskellig strategi. Knudsen stikker til søs, mens 17 vælger den mere direkte kurs til Gilleleje og Sjællands Rev. En hver anden båd i spidsen, en netop deltager nummer 10, Maestro, ville have været en overraskelse. Den er første IOR-båd ud for Gilleleje. Spileren sættes, og Genuaen bjerges. Det ser flot og kraftfuldt ud, men i virkeligheden er det en ydmyg gestus. En klog tilpasning til en mægtigere magt. Det er vinden, der bestemmer. Den er god ved Maestro. Anderledes med resten af første felt. Det rammes lige efter af vindstille. Måske var Maestro mere heldig end klog. Længere tilbage, ingen vind. Længere tilbage nu må fjerde felt kaste anker. Nogle enkelte, der undlader at gøre det, som den grønne spækhugger her, sejles agterud. Sjælland rundt er gået i stå. I dommerbarakken hjemme i Helsingør. Marinehjemmeværnet bistår arrangøren af sejladsen Helsingør Amatørsejlklub. Det er i denne baraks kontrolrum, alle oplysninger samles. MHV 23, kommandocentralen har modtaget det vel. Slut. Uden for barakken efterlyser plads som kok og eller gast. Jeg er nødt til at gøre noget for at komme ud og sejle, ikke? Gast ledig. Det vil være sidste øjeblik. Forberedelserne til 12. og næstsidste start er i gang. Det er feltets mindste både, der skal ud på den lille bane. Der er markeret for 12. start. I dette felt deltager en smuk gaffelrækker, en træbåd, bygget efter de bedste traditioner, med store, topsejl, jager, klyver og fug. Mandskabet er 6 studerende. Dens navn er Nordvest. I dommertårnet har man travlt med at notere sejlnumre på de både, der inden 5 minutter før start overskrider startlinjen. De tillægges 2 timer i sejltid som straf. Strømmen har fat i bådene og gør det svært for dem at holde sig bag linjen. De ligger derude og padler og ror, men nogle stykker må overgive sig og tage straffetid. Ved 13. og sidste start kan regnestykket gøres op. 94 tilmeldte både kom ikke med. 1729 er ude på banerne. Mens Nordvest netop har forladt Helsingør, er Maestro fra første start godt på vej mod Sjællands Rev. Hos spækhuggerne er der igen kommet vind.
Knudsen har været dygtigst til at udnytte de vekslende vindforhold og medstrømmen ved at gå langt ud og ligger nu som første i sit felt. 17 passerer Gilleleje en halv time efter Knudsen. Aurora ligger lige før Gilleleje. Sjælland Rundt har igen fundet noget hos vindguderne fra nordvest, og overalt har sejlenes hvide vinger rejst sig fra blæsten. Der er nu ingen klar afgrænsning mellem de enkelte felter. Bådene blander sig som løse fugle. En spækhugger fra 4. start passerer her en båd fra 1. Det er Prins Henriks Freedom med 2 ustagede master og sænkekøl. Den er sat meget til. Er der med noget galt? En anden fra 1. start, IOR-båden Pingvin, er i samme løb som Maestro. Sidste år var den 30 sekunder fra at komme hurtigere rundt end den. Her finder vi den på kollisionskurs med en tysker. Tyskeren ligger på bagbordhalse og skal derfor vige for Pingvin, som sejler på styrbordhalse. Skipperen forsøger at præge tyskeren. Lad os se, hvad der sker. Det er sendt før rødt, hva'? Så kører vi. Men Pingvin sætter ikke protestflaget. Den er på jagt efter Maestro. Men deltager nummer 10, Maestro, synes ikke at ville skuffe forventningerne om den rolle, den skal spille i løbet. Den er første båd rundt om Sjællands Rev kl. 9 fredag aften. Kursændring betyder ændring i sejlføringen. Sådan sættes et nyt og større forsejl, en reacher, og det gamle tages ned, uden båden mister fart. Hver enkelt har sine specielle opgaver at passe. Det er en stambesætning på 15-16 mand, hvoraf 10, som her, deltager på distancekapsejladser. Båd og mandskab, en velsmurt, toptrimmet sejlmaskine. På familiespækhuggeren Aurora. Alle mærker trætheden. Den første dags anspændelser sidder i kroppen. Hvor meget må disse øjne ser, når de stirrer ud over bølgernes uendelige rækker. Havet er endnu roligt ved Gilleleje, inden gaffelrækkeren nordvest begiver sig ud på de 36 sømil mod Sjællands Rev. Fra Sjællands Rev, det første meldepunkt, indløber nu en stadig tættere strøm af informationer. I de første Sjælland Rundt-sejladser brugte man brevduer i stedet for radiotelefoner. Til tider var meldingerne så omfattende, at duerne knap nok kunne lette. Omkring midnat mellem fredag og lørdag passerer Pingvin fra første start Røsnæs 2 timer senere end Maestro. Samtidig runder Knudsen Sjællands Rev som første spækhugger. 17 passerer 35 minutter efter. Aurora og Nordvest ligger mellem Gilleleje og Sjællands Rev. I natten ud for Sjællands Rev. Hvor vi
vi se startnummer. Tak for det. Må vi bede om et startnummer? Nu kommer det. 1629. Prins Henriks Freedom har sat hækflag. Den er udgået. Hvad er der galt? Sænkekølen er gået løs. Nå, Vil du give besked? hvad gør de så? Det er udgå. Gå hjem. Nej, det melder vi lige til dem. Af alt, som er vedt og blødt, er der intet som vand. Og dog kan kun vand omstyrte det hårdeste fjeld. Kom bare derhen. Så kan I få tøj derhen. Andre klarer sig bedre. Her er der mere på spil, end blot at komme rundt. Her drejer det sig om forretning. Mange bådkonstruktører benytter Sjælland Rundt som forum for PR og lancering af nye bådtyper. En topplacering betyder stor omtale og kan omregnes direkte i antallet af solgte både. En placering nede i rækkerne kan betyde glemsel. Her gælder det for den helt nye danske X102'er Sponsor Wanted med konstruktøren ombord. Få sømil foran ligger søsterbåden Soldier Blue. Det blev til en 3. og 4. plads i IOR-løbene overalt. Det gik, som det skulle. Det samme morgen kl. 7.50 er Pingvin går under Storstrømsbroen. Første felt er halvvejs rundt. Klokken 8.30 lørdag morgen. Pingvin har netop passeret Storstrømsbroen. Maestro er stadig foran og ligger som første IOR-båd syd for Møn. Knudsen er ved Agersø, nu 45 minutter foran 17. Aurora ligger mellem Røsnæs og Korsør. Og nordvest passerer først nu Sjællands Rev. Siden starten har dommerbarakken i Helsingør været mødested for sejladsens mindst tålmodige deltagere. Sejlerenker, familier og venner, turister og entusiaster. Deres reaktioner er blandede. Er båden godt placeret? Hvor er den sidst registreret? Hvorfor er den ikke registreret? Er den udgået? 543, det vil sige, hvor langt den nåede. 14 Status for 543, Lucilie, løb 36, er registreret ved Sjællands Rev lørdag kl. 1.57. Og den observerende enhed, MHV 21, Oscar Victor Mike Hotel over. indretning nord-nordvest,
Oscar Victor Mike Hotel. This is Oscar Victor Yankee 2, over. This is Mike Hotel. Position ud for Møn Fyr. Første både, det er deltager nummer 141 og nummer 10. Og de går begge med spiler. Vinden er i øjeblikket fra vest 5-7. Og det var klokken 11.33. Over. This is Yankee 2, Roger, up. 64. 1276. 1146. Så kommer vi lige ud og kigge. Med jævne mellemrum ajourføres kortet uden for dommerbarakken. Hvor ligger de første både? Det er her. Nå. De første både heroppe i Farsø. Agersøsund. Agersøsund, ikke? Nej, men det er det toeren derinde, ikke? Ja, ja. Hvor ligger hårbådene? Mellem Agersøsund og meldepunkt nummer 4. Hvornår forventer man, den første båd er inde? Hvornår man forventer den første båd inde? Ja. Det er lidt tvivlsomt, det kommer an på. Nu løjer vinden jo af igen. Hvor langt er den første? Den er heroppe i Faxe Bugt. Hvad er vinden? Den sydvest stadigvæk dernede? Den er sydvest, ja. Og så er det jo fint. Så er det jo slægt på, når de spørger. De skulle kunne køre heroppe med spillet. Og det gør de også. Og det har de gjort det meste af vejen. Vinden er fuldt med dem rundt. Ikke lige fra en maestros livret. Den skal have hårdt kryds. Få både går så tæt til vinden som den. Anderledes med Mathis lige efter. Den lange, lette Scandicap-båd har haft god fordel af den rumme vind. Kun sjældent har spileren været i posen som lige nu. Pingvin undgik kollision med tyskeren ved Sjællandsrev, men fik ikke sin revanche over Maestro. Den placerer Møns Klint en time senere end rivalen og slutter som nummer 3 af 5 i deres fællesløb, som nummer 19 af samtlige IOR-både. Men stævnen er rettet mod Helsingør. Der sejles endnu, og uventede ting kan opstå. Opløbet venter forud. I tætte sværme kommer bådene igennem Storstrømmen. Der er nogen, der ikke længere gider tage vælteturen med spileren, og de bjerger den. Soldier Blue gider godt og straffer den ugidelige ved at sejle fra ham. Cirka 5 timer efter første felt, kl. 12.45, går de første både fra fjerde felt under Storstrømsbroen. Landet mødes i et favntag af duvende siv og grønne skove. Den orange spiler tilhører Knudsen. Stadigvæk første spækhugger. Knudsen går under dronning Alexandrines bro. – 33 minutter efter passerer 17. Grete, er du klar med nummeret herhen? Du har set kutteren. Godt. Aurora er 3,5 timer senere på vej ind i Bøgestrøm. Godt. Og når vi er kommet igennem derinde, så hvis Peter trækker bommen over, og Lars tager spillerstagen, ikke? Ja, altså. Så ikke du kan vise det nu? Ryst det lidt. Vis den anden side, den skulle morsomme. Og nu sådan et sted. Typisk. Ja. Det ved jeg ikke. Kan du ikke se, om han har set det derinde? Vinker han ikke? Det skal han. Ja, det må de have set. De må have set det. Ja.
Ja, okay. Nu er der en bajer, der er væltet. Ja, vent lidt. Jeg går lidt længere. Jeg går op og tager den. Er du klar, Peter? Du kan godt begynde at hente ind. Du skal også være klar til at hente. Ja, vi skal starte med, ikke? Du skal bare klippe den i metalspændet der på midten. Sådan her ind. Er det ikke det? Men sejladsen er spredt. Helt tilbage ved Korsør kommer stadig både. Og endnu længere tilbage ligger gaffelrækkeren nordvest ved Røsnes. Og næsten samtidig på den anden side af Sjælland, ud fra Dragør ved København, skyder Maestro frem mod mål. Opløbet er begyndt. Den følges af Mathis. Senere Ylvagen Husarslettens Bertha, en dansk konstruktion. Men længe har det uventede ligget på lur. Forrest af alle ligger en ukendt båd, New Shape. Den er i samme Scandic-løb som Mathis, og altså ikke konkurrent til IOR-båden Maestro. Men der er jo det med første båd rundt, Prestigen. En selvbyggerbåd fra Skive, bygget på 3 måneder, for første gang i vandet 3 uger før starten på Sjælland Rundt. Den er 12 meter lang, 3 meter bred, 1,6 meter dybgang, vægt 3,3 tons, sejlareal 69 kvadratmeter, spiler 90 kvadratmeter. Rækken lånt fra en Vasa 55. Ja. Ja. Hallo, hallo. Første båd, Sjælland Rundt, ventes i mål om cirka 10 minutter. Første båd, Sjælland Rundt, ventes i mål om cirka 10 minutter. En dommerbåd er blevet sendt ud for at følge New Shape det sidste stykke til mål. Nu går han ud i strømmen. Det er fjols. Hans flag. Hvem den sidder der, ja. Hans deltagernummer. Dagene og nætterne er blevet til minutter, minutterne til sekunder. 31 timer og 41 minutter om at komme Sjælland Rundt. Fremragende. Kun 25 minutter fra kølbådsrekord. Må vi se jeres deltagernummer? Må vi se jeres deltagernummer? Vi er i tvivl. Det? Ah, var det streng. Tak. Er I klar? Lige et øjeblik.
141. Helsingør Amatørsejlklub byder jer velkommen som første båd i mål 1981. I bedes venligst sejle ind til midtermålen, der hvor benzintanken er. Tillykke med den her meget hurtige sejlads, I har lavet. Vi er fuld af beundringer over, at I kommer helt over fra Skive for at lære os, hvordan man skal stå mig. Tillykke med det. Vi håber, I kommer igen. I leve! Der var kun 7, der kom med snart. Ja, det kan gå ved Gilleleje. Derefter venter man på Maestro. Men den næste båd har rødt skrov. Det er ikke Maestro. Det er Mathis. Spileren har op gennem Øresund trukket den slanke båd forbi Maestro og bjerges her for sidste gang. Den fortjener hvile. Og her lige efter. I har han deroppe. Må vi se jeres deltagernummer? Det er nummer 434, der kommer. Mathis nærmer sig mål. Anden båd rundt. Nummer 2 i eget Scandicup-løb efter New Shape. Maestro blev kun tredje båd rundt. Favoritten blev snydt for den store prestige, men den vandt sit løb og blev IOR-bådenes overalt vinder. Den første røde båd, der kommer derude, der hedder Mathis, det står på bagenden af den. Den skal ingen skud have. Det er den næste, der kommer dernede med en motorbåd lige bagved. Det er den, der skal have skud. Korrekt. Det er bare sådan en turistbåd. Der står også Maestro på siden af den, så den er god nok. Klokken 19.35, 54 minutter efter New Shape. Halvandet minut efter. Ja, Helsingør Amatørsejlklub byder Maestro velkommen i mål som første IOR-båd og tredje båd i mål. Tillykke med det. Mathis, 434. Vi skal ind til midtermålen. Skal den også stemme? Ja. Det står her. Mathis bedes sejle ind til midtermålen og henvende sig til sejladsledelsen. Mathis til midtermålen. 3 både er hjemme. Snart kommer bådene ind i steamer. Første spækhugger Knudsen har sat sin sort-hvide spiler med kælenavnet Dødsannoncen. Den bekendtgør, at slaget er tabt for konkurrenterne. Men hvor ligger de? Hvor er 17? 25 minutter og 4 andre spækhuggere adskiller 17 fra Knudsen, som kommer ind 1.05. Nu bagefter kan det ses, at slaget blev tabt helt tilbage på strækningen mellem Gilleleje og Sjællands Rev. Den må nøjes med en 6. plads. Er det 21?
her ved Korsør. Kontrolrummet rokerer med følgebådene. Og jeg har bedt De sendes frem i takt med sejladsens bagtrop. Hernede ved 23 afløse ham. Der kan han være inden for 1,5 time. Ja. Samme aften kl. 21.45 passerer Nordvest følgebåden ved Agersø. Det er ikke ganske klart, hvem der vinder mest. De både, der er kommet hjem, eller de, der ligger her i dette morgenlys. Nordvest er blandt de lykkelige. Ja, det var godt, der fik du drikket lidt. Den kan I ikke se. 123 eller 1200. 123. 924. 873. Og 1262. Nu er der Auroras tur ved målet. Den ses som den første røde båd i dette felt. Nu kommer der altså en bro med. Ja, men I klarer det da meget godt, synes du ikke? Jo. Hold venligst nummerskiltet tydeligt op, også efter passage af mållinjen. Vi skal høre noget tutter for os. 846. Gør de. Og dernæst. Det var os. Det var os. Hvad søren, den røde spækhugger bagved? Den er 555 fra samme tid som den lige før. Har I det? En rød spækhugger, ja. Jeg kan ikke se. 1445. Op med nummerskiltet til de både, der nærmer sig. Og ham bagved kan vi ikke se. Og jo, 1195 og 1445 for samme tid. 1452. Op med nummerskiltet. Tænk, at de kan lære det. Helvede. Der sidder en mand lige foran. Jeg havde ham 1452. Ja, men han skal lære det. Vi skal jo da lige have den op. Og så er de close der, hva'? Ja. På Knudsen har man fået besøg fra 17. Du har ikke sagt rigtigt tillykke i nat. Hold kæft. Ryster i takt, så. Det er godt. Ja. Tillykke endnu en gang. Jo, tak. Og tillykke med jer. Selvom det var lidt bagefter. Bagud. Her har du resultat. Nå, hvad så se? Hvad så? Hvor er vi? Hvornår kom vi ind? Nummer 49. Ud af hvor mange? 17.05. Hvor mange var der med? Ja, det har jeg ikke talt på. Nå, men det siger jo ikke Ankomst 4 minutter over 7. Nå. 42 timer, tog der kommer rundt. 42 timer og 34 minutter. Det er da hurtigt. Nordvest har endnu 11 timer sejlads tilbage. Den er inde 33 minutter over midnat, natten til mandag. I den gamle kalender bærer denne dag navnet de 10.000 martyrs dag. Så smutter jeg. Kan I komme godt hjem? Ja, tak. 10.000, ikke så meget martyrer, snarere en slags helte, er ved at være hjemme igen. De gennemførte deres opgave. Ja, tak. De kom rundt, Sjælland rundt. Hvornår tager I hjem? Nej, vi tror om en times tid. Styr nu ordentligt. Ja, vi skal prøve. Kan I holde kursen? Nu skilles man, Lad være med at synke. som her på Nordvest. Hverdagen tager sin begyndelse. Hej. Når den sidste båd om nogle timer går over mål, har i alt 1.434 både gennemført. Et rekordstort antal. 134 er udgået, og 165 diskvalificeret.
Klokken 17.37, 74 timer og 7 minutter efter start, deltager nummer 1375. Og I kan ikke se, hvem der er foran og hvem der er bag. Det er da ikke underligt. Og jeres kontrolposter, de var jo væk. Da vi kom til Farveprojektet, der var ingen kontrol. Der var ingen kontrol. Og ved Stævns var der ingen heller Nej, ingen der skal kontrol. heller ikke være nogen. Nej. Hvor var det så? Det var farveprojektet var væk. Var væk. Ja, den var der. Ingen kontrolpost. Nej. Stævns skulle der ikke være nogen. Har I set nogen andre på vejen? Ikke enden nogen for motor. Der var nogen, der gik der. En lille en, der gik for motor. Vi har mødt ham flere gange. Har I set en gaffelrække? Nej. Spidskatter? Nej. Så var det længe. Så vi er ikke til sidste? Nej, der kommer 3 både efter jer. Hvis... Vi havde ellers håbet på champagne. Som den sidste, ja. Nu har vi ligget her og krydset hele vejen. Ja, så vi har haft enormt. Men de var den sidste. Der kom ikke flere. Der er stille i Nordhavnen. Sjælland Rundt er slut.